men det er jo en fantastisk æresbevisning, som næsten ikke kan beskrives. Og det gjorde, da Brian ringede op og fortalte mig det i telefonen, der blev jeg fuldstændig tavs. Sådan han var nødt til at sige, er du så stadigvæk? Og så på Brians façon sagde han, det er første gang, jeg har oplevet, at du blev tavs. Bent Hansen er tilbage på sit gamle universitet for at tage imod hæderen som æresalumne 2021. Den får han for at sætte et solidt aftryk på det danske samfund. Altid med borgeren i centrum. Altid med viden som ballast. I starten af 70'erne på historiestudiet fik han et realitetstjek af en underviser. Så mange historikere er der ikke brug for. 500 på landsplan per år, det går bare ikke. Så mindst halvdelen af jer vil aldrig blive færdig og skal ikke være her. Og det gjorde jo så, at han bad os om at kigge på den, vi sad ved siden af. Fordi det var ikke sikkert, at vi så den pågældende ret lang tid. Det var sådan den barske måde at få at vide, at det her er et udskillingsløb. Og det brugte jeg jo så til at sige, at det skal ikke være mig. Det jeg er mest stolt af, det er den nye sygehusstruktur. Det lykkedes at lave et nyt universitetshospital i Aarhus, som er mindst på niveau med Rigshospitalet og kan konkurrere også med hospitaler internationalt og være i top 100 hele tiden. Det synes jeg er noget af det, som jeg gerne vil fremhæve. Og derudover, at vi fik partikelterapien placeret i Aarhus. Det betyder, at man er en helt anden international liga, end man ellers ville have været. Og på den måde at være med til at og sørge for, at fagligheden på sundhedsområdet bliver skubbet opad og opad og opad og have de faglige ambitioner. Det er nok det, jeg er mest stolt af, for det betyder noget for menneskers liv. Bent Hansen har altid arbejdet for at knytte Aarhus Universitet tæt på sundhedsvæsenet. I dag er han fortsat en sprællevende ambassadør for sit gamle universitet. Derfor falder det ham heller ikke svært at sætte ord på følelsen ved at være tilbage. En glæde over, at Aarhus Universitet står her i sit stærke fundament, stadigvæk med alle de værdier og den klassiske høje faglige profil. Og det bliver jeg rigtig glad for at se, når jeg kører forbi. Det gør jeg rimelig ofte. Jamen, så slæber jeg nogle gange nogen igennem Universitetsparken for at vise dem, at det her er stedet, hvor man får den rigtige uddannelse.